Undskyld. Undskyld. Ja, du kender mig ikke, men jeg tænkte på, kan du ikke lige tage din hat, din sko, din jeans, din trøje, din ring, dit ur til sidst under tøjet. Det er ikke så svært, du ved hvad jeg vil have. Jeg vil have, du skal tage det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til et par med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til et par med blues. Jeg har set hende, hun har set mig sammen med hele mit slæng. Jeg har sendt hende et blik, hun har sendt mig et blik igen. Jeg må gå derhen og sige hey, for hun er den lækreste kvinde herinde. Hun er fræk, men ikke slutty. En af dem, de andre bitches ser op til. En af dem, de andre homies må opgive. Fordi hun er kat ekstravaganter, og det kan jeg godt lide, hun siger. Hvad tror du kan? Tror du er Superman? Så flyv hen i baren, jeg har brug for drinks. Jeg tror sgu du har brug for at slå dig løs. Ikke så bitter, hvad sker der med at give mig lidt sukkertøs? For du ligner guld fra top til tå, og jeg er fuld af fucking på. Ved hvad jeg vil, og jeg kan se du tænder. Tag det af lige her, hvorfor vent til vi kommer hjem? Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til hip-hop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til hip-hop med blues. Hun er pænt fræk, hun har vendt sig for at se den her var. Hun har vendt sig igen, nu er det røven, der er henvendt mod mig. Den er helt tight, den er den slags, du kan finde ind i Penthouse i G-streng. Men jeg er klar på at se den live. Hun kan faktisk ikke blive nicer. Hvad skulle hun kigge på mig for? Nu er jeg helt op og kører, ikke på streg, jeg nej, jeg henter fedt kig på mig. Og hun har stået lidt, hun har fået til ved det par gratis stræk. Hun har fået til ved det mere, men klart nej, det bag. Det var coachnables fra Paris vand. Jeg troede de kunne få, men de nåede ikke så langt igen. Og jeg er allerede lidt nervøs på vej derhen. Jeg må tage det med, for den tøs skal jeg ikke glemme. Så jeg går derhen, jeg vil have hende med hjem. Hvis man ikke går for sin nosser, så har man en. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til hip-hop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til hip-hop med blues. Ja, du kender mig ikke, men jeg tænkte på, kan du ikke lige tage din hat, din sko, din jeans, din trøje, din ring, dit ur til sidst under tøjet. Det er ikke så svært, du ved hvad jeg vil have. Jeg vil have, du skal tage det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til hip-hop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice, så bevæg dig til hip-hop med blues. Jeg har set hende, hun har set mig sammen med hele mit slæng. Jeg har sendt hende et blik, hun har sendt mig et blik igen. Jeg må gå derhen og sige hey, for hun er den lækreste kvinde herinde. Hun er fræk, men ikke slutty. En af dem, de andre bitches ser op til. En af dem, de andre homies må opgive.
fordi hun er kat ekstravaganter, og det kan jeg godt lide, hun siger. Hvad tror du kan? Tror du er Superman? Så flyv hen i baren, jeg har brug for drinks. Jeg tror sgu du har brug for at slå dig løs. Ikke så bitter, hvad sker der med at give mig lidt sukkertøs? For du ligner guld fra top til tå, og jeg er fuld af fucking på. Ved hvad jeg vil, jeg kan se du tænder sig til det af lige her. Hvorfor vent til vi kommer hjem? Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Hun er pænt fræk, hun har vendt sig for at se den her var. Hun har vendt sig igen, nu er det røven, der er henvendt mod mig. Den er helt tight, den er den slags, du kan finde ind i Penthouse i G-streng. Men jeg er klar på at se den live. Hun kan faktisk ikke blive nicer. Hvad skulle hun kigge på mig for? Nu er jeg helt op og køre, ikke på streger, nej, det var hende, der fik kvikket mig op. Hun har stået lidt, hun har fået til på det par gratis stramt. Hun har fået til på den del her, man har sagt nej til band. Det var coachnappers fra Party Slang. Jeg troede de kunne få, men de nåede ikke så langt igen. Og jeg er allerede lidt nervøs på vej derhen. Jeg må tage det med, for den tøs skal jeg ikke glemme. Så jeg går derhen, jeg vil have hende med hjem. Hvis man ikke går for sin nosser, så har man en. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til det går ud af fasson. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop.